Ja? Når du skal også med min plæ. Ja, selvfølgelig. Ja. Du må nemlig være dygtig, hva? Ikke da? Du må være så dygtig. Hvad er det? Ja, det er til militæret. Ja, en tank. Ikke sådan en tank, en tankvogn. Ikke? Ja. Synes jeg. Det er sejt. Kan du godt huske mors bil? Ja.